Hvad er en ETV? ETV står for Environmental Technology Verification. Det handler om at bevise og dokumentere effekten af innovative miljøteknologier, og det kan du lære mere om i den her lille film. Forestil dig, at du har udviklet en innovativ miljøteknologi, som du gerne vil have udbredt på markedet. Men fordi teknologien er innovativ, er der ingen standarder eller godkendelse på markedet, som kan bevise, hvor god din teknologi er for miljøet. Men lad os lige slå fast, hvad vi mener med innovativ miljøteknologi. Det er ikke nok, at man har en vision, en kreativ idé eller en god prototype. Teknologien skal kunne produceres, markedsføres og anvendes, og den skal kunne det, du siger, den kan. Der skal være en eller flere miljøfordele ved teknologien. Det kan være, at den sparer energi, renser vand eller udleder færre emissioner. En ETV er dokumentation for, at den teknologi, du har, kan det, som du siger, den kan. Denne dokumentation kaldes en miljøteknologi-verifikation, eller Environmental Technology Verification, ETV. ETV'en er baseret på gennemsigtighed og uafhængighed, og en ensartet gennemgående proces. En proces, der altid er den samme, men der bruges skiftende eksperter, så deres viden matcher netop din teknologi. Det gør processen omfattende, men også troværdig, da den kritiske vinkel er sikret, og der er kompetence bag eftervisningen af påstande om effekt. Der er 9 faser i at få en ETV. Det tager omkring et halvt år, men kan tage kortere eller længere tid. Først etableres kontakt mellem ansøger og verifikator. Potentialet undersøges, der kalibreres og forventningerne afstemmes, og det vurderes, om teknologien er klar. Der skal skrives en ansøgning, hvor producenten angiver effektiviteten af miljøteknologien. Hvad kan den, og hvor god er den til det? Herefter indgås en kontrakt. Processen aftales. Hvem har ansvar for hvad? Der udarbejdes en specifik verifikationsprotokol. Så planlægges verifikationen og eventuel test. Herefter gennemføres de aftalte test. Der skrives en rapport, og teknologien er nu verificeret. Og til sidst publiceres verifikatet. Hvilken værdi får du af en ETV? Du får en effektiv kvalitetssikring, et europæisk kvalitetsstempel anerkendt i mange lande, en række dybdegående test af produktet, hvis det ikke allerede foreligger. Du er som ansøger selv med i processen og med til selv at opstille relevante miljøkriterier. Og du får et verifikat, der beskriver miljøeffektiviteten af teknologien. Desuden arbejder den internationale standardiseringsorganisation ISO på at lave en international standard for ETV'er, så de i højere grad kan anvendes over hele kloden. Så i sidste ende er ETV godt, fordi det er en akkrediteret verificering, som er anerkendt af EU, og som hjælper os med at lancere innovative miljøteknologier, og som dermed bidrager til vækst og grøn omstilling. Hvordan kommer du videre? Tag kontakt til Dan ETV, Miljøstyrelsen, ETA Danmark eller EU ETV, eller gå på nettet og læs mere.